Vi er nu her i Umeå, og vi rykkede fra den stelplads, vi var på, ud til campingpladsen First Camp Umeå. Og det gjorde vi, fordi her kom vi faktisk tættere på der, hvor der var mulighed for at se noget rigtig flot nordlys. Fordi der er en sø hernede, og vi håber rigtig meget i løbet af i dag eller i morgen, at der kommer noget nordlys dernede. Vi havde håbet rigtig, rigtig, rigtig meget på i går. Men desværre, så blev det altså overskyet, så skete det altså heller ikke der. Men vi krydser stadigvæk fingre for, at vi skal komme til at se noget nordlys. Campingpladsen her er en del af kæden First Camp, og de har campingpladser over hele Sverige og endda også en del i Danmark efterhånden. Det er en rigtig lækker campingplads. Der er gode faciliteter, også her om vinteren. Det er selvfølgelig ikke det hele, der er åbent, men der er i hvert fald en 4-5 toiletter og badeværelser åbnet op, så der er fin mulighed for at bruge de faciliteter. Og der er dejligt varmt, fordi man må sige en ting. Jeg står her i minus 13 grader, og det er rimelig køligt. Pladsen her er jo helårsåben, derfor er vi her nu. Den har også mange ting om sommeren, masser af aktiviteter og den slags, men det er jo selvfølgelig skruet ned for det om vinteren. Det er sådan så, at receptionen er bemandet mandag til fredag, fra klokken 9, mener jeg, der er til klokken 17 om eftermiddagen. I weekenden er der ikke bemanding på, men der er så et nummer, man kan ringe på, hvis man kommer uden at have bestilt på forhånd. Campingpladsen har hytter og masser af enheder. Det er jo selvfølgelig også heller ikke alle enheder, der er åbne her om vinteren. Der er mulighed for at få strøm, og der er mulighed for at få vand på. Jeg ved ikke med aftømningsmuligheder, for vi har fundet huset op, hvor man gør det, eller der, hvor man gør det, men det ser ikke ud som det ryddet derind. Så jeg tror faktisk ikke, man kan tømme af. Men man kan selvfølgelig tømme sit toilet. Det gør man nede ved siden af, hvor man fylder vand på. En god plads, velordnet, ordnet forhold, og ligger lige i udkanten af Umeå. Soveafdelingen her i vores Malibu Charming, den fungerer altså rigtig godt. Det er det, der hedder enkeltsengen. Det er sådan en semi-ting mellem enkeltseng og dobbeltseng, fordi de er jo egentlig forbundet her på midten, men det er to madrasser. Men det gør, at det nemmere at komme op, er, at de ikke er samlet hernede i bunden, så man har den her trappe op. Så det gør altså, at det er nemmere at komme op i sengen. Derfor hedder det enkeltsengen. Madrasserne her, de er jo koldskums, og det er zoneopdelt og det hele. Men vi har altid vores egne topmadrasser med, når vi rejser. Så dem har vi liggende på. De passer ikke helt perfekt til sengene, vil jeg så sige. Men havde du nu været min egen vane det her, så havde jeg jo selvfølgelig fået lavet en topmadras, der passede helt perfekt til den her seng. Og jeg havde nok også fået den delt i midten her, fordi der er nogle opbevaringsrum nedenunder, der er gode til at kunne komme til. Men jeg vil sige, at jeg sover rigtig, rigtig godt her. Der er man er vant til sædevarme, men her er der faktisk sengevarme. Vi sidder her i minus 14-15 graders kulde lige nu. Og når vi går i seng om aftenen, tro mig, vi fryser overhovedet ikke, fordi fyret ligger her nedenunder. Og der er rigtig, rigtig, rigtig lun. Så rummene her nedenunder, de er på ingen måde kolde. Der er, her vil næsten prøve at våge at påstå, at der er 40 graders varme i nogle af de rum dernede. Så der er ingen problemer med at holde varmen her, selvom det er rigtig, rigtig koldt. Samtidig så har vi et USB-stik her i den ene side, det skal vi altså lige huske at sige også, som har mulighed for at lade sin telefon om natten. Sengene i sig selv er, den her over er helt klart den længste, og den her er noget kortere. Jeg er 1,70 m, sådan give and take, og jeg kan lige akkurat ligge her, uden at jeg sådan føler, at jeg ligger i klem. Så jeg vil sige, at den korteste person i familien skal helt klart ligge til den her side, og den længste til den her side. Og ja, men ellers det, så sover vi rigtig godt, og vi har sovet super godt på hele turen. Som I kan se her på termometret, så havde vi altså en minimumstemperatur på 18,2, altså minus 18,2 i nat. Og det er ikke noget, vi har mærket noget til. Det har været rigtig fint og lunt herinde. Vi gør det om aftenen, så skruer vi varmen ned i den her ende, fordi fyret ligger nemlig i bagenden. Der er blandt andet to grunde til, at vi kan holde varmen her i minus 18 grader, og nu skal jeg vise jer dem. Selvfølgelig er vognen vældig godt isoleret i sig selv, men der er lige to ekstra ting, der gør, at den er ekstra vinteroptimeret. Den ene af de to ekstra grunde sidder vi nu her, og det er bagvæggen her. Nu sidder jeg nede i soveafdelingen, og normalt er der jo bagdøre her, og det er der sådan set også. De er bare lige på den anden side af den måtte her. Der er simpelthen en isoleringsmåtte, som man kan klikke på her på indersiden med trykknapper. Og en ting, der er praktisk ved den, er, at når man har sat den på, så går den selvfølgelig hele vejen ned. Men man vil jo gerne til sit bagagerum hernede. Så der er lige to lynlåse, man lyner op, og så kan man lige klappe
den der klap op, og så kan man altså komme til bagagerummet, som er her nedenunder. Så man har super isoleret hele det område her. Der er rigtig varmt og rigtig dejligt om natten. Den anden grund har vi her. Og hvis I ser her, ja, så ser det altså ikke ud, som om jeg trækker frem, men det gør jeg. Og det er den her måtte, der er på ydersiden her, og den er selvfølgelig også i sidevinduerne. Den gør, at vi holder for det første isolerer den for varmen. For det andet, så holder den ruden fri for is og sne. Og for det tredje, ja, så har vi altså lagt mærke til her. Den ruden er helt tør. Ingen kondens overhovedet. Så den der måtte, den vil jeg til hver en tid bruge, fordi den giver altså rigtig meget effekt. En anden ting, der selvfølgelig er vigtigt, det er, at man husker om aftenen, eller husker, når det er koldt, at man lige trækker sin plisser for på alle ruderne. Man kan selvfølgelig vælge, som vi har gjort herfra, hvis du ser her, at man lige har lidt åbent i toppen, så man altså lige får lidt lys ind. Men generelt, hold så meget lukket som overhovedet muligt, når det er så koldt. Så kan man altså sagtens holde varmen. Den her Malibu Charming Van er udstyret med en vinterpakke, og det betyder for eksempel, at den har opvarmet spildevandstank, så den ikke fryser, hvis man er et sted, hvor det er koldt. Og den har ekstra isolering ude i motorrummet, så at man slipper for noget af den slagkulde, eller i hvert fald minimerer noget af den slagkulde, der kommer ud fra motoren, når man sidder ude i førerkabinen. Jeg må sige øv, øv med øv på, for vi har siddet her i 3 dage og ventet og håbet og bedt til, at vi fik set noget nordlys. Men desværre har hverken vejrguderne eller indeksguderne været med os, hvis man kan sige det sådan. Så nu kaster vi håndklædet i ringen og kører videre mod nogle nye oplevelser, fordi det skal jo ikke stoppe os for at have gode oplevelser af den grund. I går aftes sent så ankom vi her til Stockholm, og vi har kørt fra minus 18 grader til en... Ja, den står på nulpunktet på nuværende tidspunkt, så det er en rimelig stor temperaturforskel på de her 650 km, vi har købt. Og vognen er stille og rolig ved at blive defrostet her, kan vi se bagved. Der er stadigvæk lidt is tilbage fra Umeå, men det skal nok forsvinde, inden vi når Danmark. Vi sov på en rasteplads uden for Stockholm i nat. Vi ville have været herinde, men den plads, vi har valgt at skulle bo på herinde i Stockholm, ja, den var altså fuldt udsolgt i går aftes. Men vi kører derind i aften. Igen er det det her med, vi har vores bil her. Den kan bruges til alt. Vi er midt ind i en af Skandinaviens største storbyer lige nu, og det er ikke noget problem. Vi kommer hen. Selvfølgelig er der en del trafik, men sådan er det jo altid. Men vi har fundet en parkeringsplads, og den er helt nede i centrum, og nu skal vi ud og opleve byen. Jeg er faldet i den typiske turistfælde herinde bagved. Polkagrisen, det er et svensk stykke slik, der blev opfundet i 1859. Og det er vel egentlig bare sådan et pebermyntebolsje med de røde striber på. Men vi kender den alle sammen. Og herinde, der laver de deres egne polkagris. Og jeg er faldet i og købte 3 poser slik. Sådan er det, så har vi det, der hygger os med i camperen i aften. Det er rigtig hyggeligt rundt her i Stockholm i Gamla Stan. Og en ting, jeg synes er hyggeligt, det er alle de her små gyder og bitte små gader, der går på kryds og tværs. Der er nogle hovedover, der går igennem, som er de typiske turistforretninger. Men der er sådan små gyder og gader, der forbinder alle de her gader, og det synes jeg altså er ret hyggeligt, når man går rundt her. Og masser af gamle huse, masser af stemning.
Og nu er du ved at være jul, så der er også rigtig meget julestemning i byen. Ja, vi kom desværre lige et øjeblik for sent til at se starten af vagtskiftet, men vi fik da slutningen med. Det foregår hver dag op foran slottet, og det er ret imponerende at se på. Når man går rundt her i Stockholm i Gamla Stan, så skal man altså ikke glemme at gå og kigge op. Fordi der er rigtig mange smukke bygninger. Bare se op ad gaden her. Gamle bygninger med fine ornamenter og fine dekorationer. Så glem ikke at kigge op. Så har vi haft nogle timer her i Stockholm, og det er en rigtig spændende by at gå rundt i. Vi har gået rundt i Gamla Stan hovedsageligt. Og jeg vil sige, at jeg vil rigtig gerne tilbage hertil på et tidspunkt, hvor jeg har lidt mere tid. Og hvor det måske er lidt varmere i vejret. Men nu skal vi ud til den autocamperplads, vi har bestemt os for at ligge på i nat. Og der glæder jeg mig rigtig meget til at sidde inde i den lune autocamper og hygge i aften. Nu er vi landet her på Tantulunden Bobilsplads, tror jeg den hedder. Den autocamperplads, der ligger cirka 2-3 km fra centrum her i Stockholm. Og det er fordi, at med en van som den her, så er det altså også praktisk, at man kan bycampe. Den fylder ikke meget, den er nem at køre rundt i byen. Og på de her autocamperpladser, hvor der er lidt begrænset plads, ja, der er altså også super fin plads til en van som den her. Pladsen her, den har 14 enheder, hvor man har mulighed for at få strøm. Og det koster 320 svenske i døgnet, inklusiv strøm. Jeg synes måske, det er en lidt hamperpris taget betragtning af, ja, der er toilet og bad, og det er pæne, rene faciliteter. Der er tømmemuligheder. Og så er der selvfølgelig vandpåfyldningsmulighed også. Men vandpåfyldning fungerer altså kun, hvis det ikke er frostvejr. Det fandt vi nemlig ud af, fordi vi skulle have haft vand på. Så vi var nødt til at tage den tunge tur med vandkanden i stedet for. Og der er ikke nogen vandhane et andet sted, hvor man kan fylde vandkanden op. Så det er altså ude i brugskabinen og håndbruserne af, og så tage turen frem og tilbage til camperen og få fyldt lidt vand på den måde. Enhederne er ikke just plane alle sammen. Det er lidt forskelligt. Vi var heldige at finde en, der var plan, men der er altså også nogen, der er temmelig skæve. Så man skal lige se sig for, når man kører ind her. Der er tit og ofte udsolgt, så man skal booke på forhånd. Ja, det er lidt mærkeligt, men det skal man. Så får man tilsendt en kode, og det er jo så den, man bruger til at komme ud af. Og reservationstiden går fra kl. 12 til kl. 12, så man har 24 timer. Men nu skal vi være her, efter vi har været i Stockholm i dag, og i morgen går turen videre.